skal ikke være lige lette alle spørgsmål. Og det her, jeg ved ikke om I kan huske, men da vi startede, der sagde jeg, der var et par spørgsmål, Claus har lavet, og det her, det er det. Ja. Vi skal lige, er det okay, at I låner et øjeblik? Ja, ja. Ved I hvad, jeg har en lille backstage-historie. Vi var ude, og vi havde Lise Hårvæk med på Dansk Slagerparade-tur. Og hun skal med igen i år, ikke? Så var vi i Aalborg, og der havde vi lige været inde og lavet tag med ud og fisk. Det hedder også, hun havde, Lise havde optrådt sammen med en anden pige, der hedder Anne-Mette Brix, som også er med på Slagerparade. De to piger, der havde været inde og lavet en sjov forestilling med at tage med ud og fiske. Ikke? Og så skulle de meget hurtigt ind på scenen til det næste nummer. Ikke? De havde haft nogle store waders på i visen. Helt virkelig. Og Lises, de var ret stramme. Ikke? Så da hun kom ud og skulle skifte på de der 40 sekunder, der var at stile, så som man gør, der er ikke andet at gøre nede på, så kunne ikke få dem af. Der var ikke nogen i nærheden om på bagscenen, der var kun hende og Mette, med det, hun stod og så var der en brandmand. Ja, det er det, jeg lige vil fortælle, ikke? Hvis du lige kan have med at brænde for kulde for hurtigt. Så sad der en ung brandmand, ikke? Og så råbte han Mette, sig, kan du lige komme og hjælpe med at flå vader, de der vader, så Lise, hun skal ind på scenen der, så. Anne-Mette fandt i hænderne på Lise, og brandmanden fandt ned og fandt i det der, de svedte der, og det lykkedes lige at få hævet de der vader, sig af Lise Hovig, og så kom de ind på scenen klædt om og det hele. Så kommer showdirektøren, der står for det hele med lyd og alt op til hende. Hvordan kan det være? Jeg synes, det tog lidt lang tid, fordi Karin snakkede længe ind på scenen, da de kom ind igen. Hvad skal der ske? Ja, siger han så. Det var nogle brandmænd, der var ved at flå bukser. Jeg lige så hurtigt. Hvad siger du, siger han? Ja, så var jeg godt at høre grine. Så var det sgu heldigt, siger han så, for jeg havde billedbladet rent derude i gang. Kan du ikke lige sige, det var kommet ind der? Så havde overskriften været der i. Jeg vil blive billedbladet, så jeg hører der. Ung brandmand flår bukserne af Lise Håvig der, ikke? Det havde været en altid historie, ikke? Og den nåede ikke længere til. Nu har I så fået den her, men det er under venlige omstændigheder, så det er hvad der skete. Der var ikke andet i det, men det var sagde med min sjovt. Så hver gang vi spiller, så med ud af fisk der, så kommer jeg tænke på, at det måde, jeg skræk, og de der vadersprog der. Anne-Mette i den ene side og brandmanden der. Ja, nå, kan I godt med det. Lad os tage ud af fisk på den lille tur der. Hulten og så fiskestang med, ikke? Den lyder sådan her. Se, hvis dit liv går hen, det bliver til sagt som ved en uge. Sig farvel til mor og den skrabe lukker stue. Smid det over bord, sammen på en frisk. Sæt mad i kog på kroen og tag med blot. Far og stræk. En gamle spiller på, og jeg bare stille sig. Det er en god idé, starte på en frisk. Sæt mad i kog på kroen og tag med blot. Penge ud, ja. Se, penge ud. Penge, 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 nye kjoler og pilser, han er julen bare længe nu. Prøv at gøre, prøv at starte på i frisk. Sæt mad i kroppen, krogen op, tag med ud og fisk. Træk en gamle spiller på, og lad bare stille så. Det er en god idé, starte på i frisk. Sæt mad i kroppen, krogen op, tag med ud og fisk. Så danser man på roser, men hvis der så spændes benet, så siger man dumme gloser. Gør det ikke, prøv at starte på en frisk. Sæt mad på krog, tag med ud og fisk. For det er en god idé at starte på en frisk. Sæt mad i går på krog, og tag med ud og fisk. Skal vi lige varme forhånden lidt, det kan godt blive lidt koldt. Men til dem, der ikke har set det, så skal jeg fortælle, at Anne-Mette, hun fik fangst i ham, Claus her. Ja, hun fangede en skalle, ikke? Det synes de er så skarpt. Den hører vi gang på gang.
Ja, spørgsmålet til sang nummer 6. Gitte Henning har givet os denne dejlige glade sang. Bor Gitte Henning den dag i dag i Tyskland? Ja eller nej? Bor hun i Tyskland? Ja eller nej? Ja, den er ikke nemt, hva'? Ja, Claus, inden vi skal have kaffe, fordi jeg synes, vi skal lade sæden ligge lidt nu. Og så ved jeg ikke rigtigt, kunne vi sådan lige, har du lige et par minutter, du lige kunne lave et eller andet med? Det kan jeg da sagtens, hvis, ja, hvis du er så kaffetørstig, så må jeg ellers finde på et eller andet. Nej, jeg er ikke så kaffetørstig, men det passer jo sådan fint, at vi lige holder en pause her om et par minutter, og så tager vi de sidste to klange bagefter. Ja, ja, men det kan jeg da godt. Jeg tror, jeg ved, jeg har lige sammen, der passer. Nu har jeg stort set, nu har jeg set på alle de dejlige mennesker her i dag, og jeg vil sige, altså, skal vi være helt ærlige, så kan man så godt se, at det er så bramfrit, man kan holde det fast for at se, at kvinderne dog godt ud. Det er da helt utroligt. Ja, men det synes jeg. Det synes jeg. Jeg synes, helt ærligt, og jeg, de ser så godt ud. Ja, men det synes jeg, der er... Altså, jeg synes, kvinderne ser så godt ud, så i virkeligheden, så kunne kvinderne godt give herrerne et bifald for deres gode smag med hensyn til kvindetøj. Det synes jeg. Det synes jeg. Se, når vi så ser på drengene, så er det, som det nogle gange er. Og i den anden, der synes jeg da godt, man kan rose kvinderne lidt for deres humoristiske sats. Tilbage til kvinderne. Lad os tage en hyldesang til alle vores dejlige piger. Den eneste sang, jeg udenbart kan komme i tanke om, som passer lige på en prik på alle vores små kvinder, det bliver sangen om den bedste pige. Så har vi ramt rigtigt hele vejen rundt. Hun kommer lige her, og hun lyder sådan her. Se hvor de smiler. Men at tegne drengene tager, løser hovedet og prøver at se dig op. Ligesom det er tvilleri, så kærligheden forbi. Den bedste pige du kan få, det ene du kan stole på. Man har aftalt at mødes præcis klokken 6 ved stranden. Den bliver 7, den bliver 8, er hun stukket af med en anden. Når det sidst man slinder hjem, det er så mørkt, man næsten må føle sig frem. Den bedste pige du kan få, det ene du kan stole på. Neglelak og smart makeup, længere laver og andre hop. Den bedste pige du kan få, det ene du kan stole på. Søde smil og flot figur betyder ikke spor. Bedste pige du kan få, det ene du kan stole på. Neglelak og smart makeup, lækre laver og andre hop. Bedste pige du kan få, det ene du kan stole på. Søde smil og flot figur betyder ikke spor.
tak. Hvad får dig til at komme her til Tibet Hit i dag? Det er fordi, vi så dem også sidste gang, de var her, og de er så hyggelige og så søde, og vi kender jo godt Claus og Servants. Så det kan vi godt lide at høre og se, og det er hyggeligt at være her. Så det er en rigtig dejlig eftermiddag. Og det her med, at jeg skulle sidde og sætte krydser, ja eller nej, er det svært? Overhovedet ikke. Jeg tror, vi kan dem alle sammen. Så de kunne godt gøre det lidt sværere? For vores ting, eller... Der betyder det ikke noget. Jeg tror godt, vi kunne klare dem lidt sværere. Og hvad med rent musikalsk? Er du lidt fan af Claus og Servants? Ja, det kan man godt sige. Vi kan godt lide sådan en god gammeldansk slagerparade. Da de var ude på Marcellis her i år, forår, tror jeg det var, der var vi også ude at se dem derude. Det var også hyggeligt med alle de andre, der var med os. Så det kan vi godt lide at komme til. Så skulle de komme tilbage til Aarhus, så kommer I gerne igen? Det gør vi, ja. Helt sikkert. Ja, det var her. Ja, jeg kan se på det hele chefen lige ude og skifte tøj og derude for sin jakke på. Så jeg kan godt lige nå at hygge lidt om jer i mellemtiden. Ja. Jeg kan huske sidste år, da vi var op, der fortalte jeg om, at jeg var i gang med en guitarplade, som jeg skal have store violiner på og så videre. Det skal laves næste 10 symfonikere dernede. Det glæder jeg meget til. Vi arbejder stadigvæk med det. Den er ikke færdig endnu. Men indtil for ligesom at holde jer varme, så vil jeg sige, så kunne jeg tænke mig at spille guitar nummer for jer. Den kommer ikke med på den plade, men det er helt fra gamle dage. Jeg går også og tænker lidt, hvor I er gået hen i jeres unge dage, hvis I er fra området. Har I taget til Randers, eller til Æbeltoft, eller til Aarhus og Norge? Så skal jeg lige prøve at høre en gang. Det kunne jeg godt tænke mig at vide. Hvor mange af jer har kommet sådan på Tropicana i Aarhus? Ej, så er det sgu da derfor, der er så mange kendte ansnit. Ja, men der kan jeg huske, der var det meget sjovt, fordi det var lige ved den alder, hvor twang-gitaren var meget populær. Så jeg gjorde en lille guitar-historie fra de varme lande dengang. Det er fra Tropicana-tiden, den der. Den hedder Danseren. Det tror jeg godt, ikke hvis vi lige får. Det er dejligt at komme her til Rønde og have fornøjelsen at optræde med Syng Med og TV Hit Showet.
Vi har været her en gang før, og det var jo nogle fantastiske, skønne mennesker. Så vi har glædet os rigtig meget til at skulle komme herover, og vores glæde, den er blevet indfriet. Det er dejlige folk, som kender vores sange og bare synger med. Det er skønt. Sådan at få genvalg, hvad skyldes det? Jamen, vi må jo håbe det, fordi at folk, de synes, det vi laver er godt, og jeg er sikker på, at det med sangene, at folk, de, det er nogle syngmedsange, som folk, de kender. Og så kommer der nogle spørgsmål, som, ja, jeg forhåbentlig så griner det lidt ind imellem, for det er i hvert fald meningen, og som ellers sådan skal være rimelig at gå til. Og så slutter man af med at have vundet en præmie, i hvert fald nogen gør. Og ja, men alt at spille og synge og samvær, jamen, så kan man kun blive i godt humør. Hvor længe har I optrådt med Tibet Hit? Vi har optrådt halvandet, knap 2 år. Og været så heldige, at vi har rundet vores 200 arrangement på nuværende tidspunkt, så det er jo dejligt. Mange forbinder jo nok Tibet Hit med de store arrangementer, man kan se på DK4, men der findes altså også et alternativ. Absolut, og det er det, at Claus og jeg sammen med vores lydmand Torben tager ud til mindre foreninger og pensionistklubber og forsamlingshuse, plejehjem. Jamen alle steder, hvor de ønsker at få nogle gode sange, de kan synge med på, og nogle sjove spørgsmål, der kommer vi gerne. Og det er så sådan en mini-udgave, hvor at det, vi har på fjernsynet, jamen det er til haller, større arrangementer, altså hvor vi har en del solister med, og det er jo dejligt, og så er vi hele Claus og Servants med. Så tænker man jo, når nu I har været ude 2 gange samme sted, så må det være lidt for folk at svare på spørgsmålene. Men er der forskel på spørgsmålene og sangene? Jamen, vi gør simpelthen det, at en gang om året, så skifter vi hele repertoiret ud. Så det vil sige, at vi har 3 kategorier. Vi har en, hvor det er for det voksne publikum, og hvor det så er sange i deres, altså inden for det, de kender af repertoire. Sådan noget som Hammerfedt og En lille båd, der gynger, og Snevalsen og Brænd mine breve. Og så har vi en anden kategori, som er til lidt blandet, hvor det er nogle engelske sange, vi har med os, både blandet danske og engelske, og så har vi den tredje kategori, hvor det er Grand Prix-sange. Men alle sangene, alle 3 kategorier, bliver skiftet ud hvert år. Så det vil sige, at vi har fornøjelsen, at vi for 3. år i træk er blevet engageret flere steder, hvor vi har været før, fordi at vi simpelthen skifter det hele ud. Så selvom man har været der, så er det ikke, kan man ikke vide, hvilke spørgsmål og hvilke sange, der man skal synge med på. Jamen, nu håber jeg, at I er klar til at fortsætte vores syng med til dit afdeling her. Vi skal nemlig nu i gang med sang nummer 7. Og ja, er du bare klar, eller er der noget, du vil sige? Ja, det er lige du også. Er jeg klar med sang, der kommer lige fra nummer 8. Det er nummer 7. Det kommer lige her. Sommer, så vi prøver. Sommer, sommer, sol, haven og blæsten og duft af kaffe fugl. Sommer, sommer, sol, en himmel så blå som i jord. Hver morgen når jeg vågner og går hen og kigger ud, så kan det ske at regnen løser lidt. Så lyder jeg og smiler til en glad melodi, som handler om det bedste jeg ved. Og det er sommer. Som handler om det bedste jeg ved. Det er sommer, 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 havet og blæstene dufter kaffe fugl. Sommer, sommer, sol, en himmel så blå som i jord. Når vinterbørken sænker sig og alt er godt i godt, så bruger jeg min lille hemmelighed. Det er en trods af lille vand, jeg har hittet på, og den handler om det bedste jeg ved. Det er sommer, sommer, sol, havet og blæsten og duft af kaffe fugl. Sommer, sommer, sol, en himmel så blå som i jord. Yeah, yeah, yeah. Sommer, sommer, sol, havet og blæsten og duft af kaffe fugl. Sommer, sommer, sol,
altså godt tænke mig, at vi tre heroppe også gav alle jer et bragende bifald. Sikke et publikum. Ja. Ja, så har vi et spørgsmål til sang nummer 7. Og det lyder sådan her. Var det Dolly Kollo, der gav os denne glade sang Sommer og Sol? Var det Dolly Kollo? Ja eller nej? Ja, jeg siger ikke noget. Jeg siger ikke noget. Ja, og nu skal vi have en af mine yndlingssange. Så, kender I den næste? Ja, det er godt, det er godt. Jamen, trykker vi den af? Vi trykker den af. Vi trykker den af. Ja. Jeg læser på kasket, svinger med rumpet. Ha' en herlig weekend, og vi ses. Det er hammer, hammer fedt. Jeg kysser dig om lidt. Fedt, den er god. Er god for mere end to. Spis det hele verden. Fløjten samt for lærken. Ha' en herlig weekend, og vi ses. Det er hammer, hammer fedt. Jeg kysser dig om lidt. Fedt, den er god. Er god for mere end to. Se, jeg stod og sov en time, pludselig lød en kime. Jakob, du er vant til præsident. Det er hammer, hammer fedt. Jeg kysser dig om lidt. Jeg ved, at det er god. Er god for mere end to. Spil til hele verden. Fløjten samt for lærken. Ha' en herlig weekend, og vi ses. Ja, det er hammer, hammer fedt. Jeg kysser dig om lidt. God for mere end to. Fint i hele verden. Fløjten tager for lærken. Ha' en herlig weekend, og vi ses. Claus? Ja? Hvad var det, du stod og lavede lige her lige før? Nå, altså det der, så jeg leder på kasketten. Svinger med rumpetten. Er det du ikke klar over det? Ja. Jeg blev meget flov. Jamen, prøv nu lige at høre. Det er da ikke så længe siden, der var vi i Las Vegas sammen, ikke? Nej, det er rigtigt. Det var vi, du skal ikke sige nej, det var vi. Ja. Og så vi, der var vi ellers i Tom Jones, ikke? Og ved du hvad? Han... She's a lady. Han kørte sgu da helt op, men det... Ja, men Claus, du er du altså ikke Tom Jones. Nej, jeg ved også godt, han har den der lækre sådan blommerøv der. Altså, det har jeg ikke ved, men altså... Jeg har været lidt blevet heldig, at jeg fik en bag med boldtræet og flød, så det er bare mønset glatbakke, ikke? Men det er da lige meget, men altså, jeg tænker på, når man laver sådan et svinger med bold, så det er, altså... Jeg synes, det var flot. Hvad siger du? Prøv at høre, over Las Vegas, alle kvinderne der, Tom Jones, han er over 80, ikke? Og alle kvinderne der, der sad der i den koncert, de var fuldstændig som en flok sultne hunde, der går op, ikke? Du kan da prøve at se det, Pia, de smiler der, altså. Er det ikke okay, Pia, men lige... De har med lidt med dig, tror jeg. Hvad? Synes I, det var okay? Ja! Prøv lige at se. Jeg tror simpelthen... Jeg tror, du er lidt for sippet, du. Det er det, der er galt, ikke?
De kan godt lide, at der kommer lidt sving i rouladen der. Det er ikke så tosset. Ja, men jeg tror, jeg skal have givet det næste spørgsmål. Okay, så. Ja. Spørgsmål til sang nummer 8. Den herre, der har givet os den her sang, han hedder Jakob. Spørgsmålet er, har han været valgt ind i Folketinget? Ja eller nej? Har han været valgt ind i Folketinget? Ja eller nej? Og til dem, der har prøvet det før, ved, at vi er ikke færdige endnu. Til jer, der for første gang skal prøve at lave synge med til Petit, kan vi nu fortælle, at jeg har en opgave mere til jer. Og den opgave, jeg har til at slutte af med, er den opgave, at I skal tippe, hvilken af de 8 sange, der er på jeres kupon, der vil blive eftermiddagens favorit. Og det vil sige, hvilken sang vil der være flest, der har stemt på. Det skal I tippe nu. Det første, det var jo, at vi skulle sige ja eller nej til 8 spørgsmål. Nu er det, vi skal tippe. Så vælg en af de 8 sange, som I tipper på, bliver denne eftermiddags favorit. Sæt en cirkel rundt om sangen, og så skal vi ellers bare have samlet kuponerne ind. Og så tænker jeg, vi er jo kommet, lige nu er vi jo i august måned. Nej, september måned. Jamen tiden, den flyver simpelthen. Den flyver afsted. Det er når man har det dejligt og når man er ude og møde sådan nogle glade mennesker, som jeg er. Jo, ellers man bliver jo hurtigere går tiden. Nå, det er derfor. Ja, altså sådan havde jeg jo ikke lige set det. Nej, jeg sige, det ved jeg bare. Så inden man har set Tom, så er der gået 2 minutter. Ja, det er også rigtigt. Men jeg tænkte, den der kuglepen, I har, den tror jeg, I bliver nødt til at skal beholde som souvenir. Så har I den til, når vi har for noget, som kommer op til jer næste gang. Så den putter I bare ned i tasken eller op i brystlommen. Er der nogen af jer, der har skrevet jeres julekort fra 2017? Så har jeg kuglepen nu, så kan I bare sætte os med i tanken, når I sidder og krasser julekortet. Tak skal I ikke til. Ja, når vi har sat en cirkel om den sang, som vi tipper på, bliver denne eftermiddags favorit, skal vi have den samlet ind, og jeg synes, vi skal gøre det sådan, at vi har en. Hvis vi kan samle den her for bordenden, så vil det være helt fantastisk. Så ved jeg ikke rigtigt om oven på den her oplevelse, Claus, men normalt så vil jeg lade Clausen være herinde alene og underholde jer i kvarters tid. Men det ved jeg altså ikke rigtigt, om jeg tør. Nå, jeg brækker ikke mere, det kan vi godt aftale. Nå. Jeg holder fronten frem, jeg lader være med at vinde. Vi skal nok være slader.